I denne uge er der skolestart for rigtig mange danske børn. Skolestart er ofte forbundet med stor glæde og høje forventninger, både for børnene, men også deres forældre. Men for nogle forældre med børn med type 1-diabetes, er skoledagen og skolestarten forbundet med meget store bekymringer. Nu skal barnet selv tage ansvar for sin sygdom, og det kan godt være vanskeligt. Det at tælle antallet af kulhydraterne i leverpostejsmaden, eller vide, hvordan blodsukkeret det påvirkes af at have leget i frikvarteret, kan være ganske vanskeligt, når man ikke engang kan regne endnu. Om man har for højt blodsukker eller for lavt blodsukker, ja, så kan det faktisk i nogle tilfælde være ganske livsfarligt. Derfor så kæmper vi i Diabetesforeningen for, at børn med type 1-diabetes skal have en tryg skoledag. Vi kæmper for, at børnene får mulighed for at have en voksen, som kan tage ansvar for dem, hjælpe dem med deres medicin, hjælpe dem med deres sygdom, sådan at de kan have en tryg skoledag, både som barn, men også som forældre. Vi kæmper i Diabetesforeningen for en tryg skolestart og en tryg skoledag for børn med type 1-diabetes.